Jeg hedder Anne-Jette Riis, og jeg er projektleder på projekt Biodiversitet i Øvre. Ideen til biodiversitetsprojektet er opstået ved en interesse for naturen. Vi er omgivet af masser af natur. Det fik vi øjnene op for, at det fælles areal er jo faktisk kun levende, når vi er hernede. Ellers så var det trist og forladt og fuldstændig monokultur, som alle de marker, som ligger her omkring. Det havde vi lyst til at gøre noget ved. Til det har vi haft kontakt til en konsulent, som har lavet en skitsetegning. Altså, vi har arbejdet på biodiversiteten her på arealet på forskellige områder. Vi har bevaret vores fodboldbane, og her, hvor vi sådan færdes til at være klippet græs. Resten ønsker vi at have i blomster og i uklippet højt ved, som kunne stå året rundt. Det skaber en masse levesteder for dyrene og gemmesteder. Så man får oplevelsen af, at det her er et sted, der er levende, og som også er foranderligt. Målet med projektet har i høj grad været at formidle biodiversitet, formidle det anderledes syn på fælles arealer og de her uudnyttede arealer, hvor vi gerne vil formidle det til børn. Men hvis børnene er interesseret i det og prøver at bære nogle af tingene med hjem, det kunne være redekasser, det kunne være fedtkugler til fuglene til vinteren, så håber vi at skabe en inspiration til forældrene. Tanken i forhold til formidling har også været, at i Skanderborg Kommune har vi en landsbykonference, hvor vi er blevet inviteret til at komme og fortælle om det projekt, vi har stablet på benene og som er undervejs. I forhold til formidlingen i vores lokale kommune har vi haft inviteret børnehaverne i den by, der ligger tættest på, som har været ude med mindre grupper børn af et par omgange og lavet aktiviteter over bål, snitte opgaver, løftet sten og lidt efter krible-krable dyr og planter fra området. Det har været en stor succes. Projektet lykkedes i stor stil, fordi at det allerede blomstrer. Helt konkret, så bag mig her, der er der en lille forhøjning, hvor det er en rutsjebane, og den har blomstret siden maj måned. Så håber jeg selvfølgelig til foråret, at vores frugtlund vil blomstre en masse, og træerne og de buske, vi har sat, vil blomstre, og dermed give udsyn, og jo også et succeskriterie, at jeg ved, at der kommer nogle insekter i de planter. Så jeg tænker, at det både giver succes til insekterne og fuglene, dyrene, men også til de, der kører forbi og observerer, at der er liv hernede, som der ikke har været før. For det har ikke været et sted, der har blomstret, selvom at der var masser af potentiale til det. Til andre, der skulle have gode råd med på vejen, vil jeg tænke, at det er rigtig godt at alliere sig med nogen, der har forstand på, hvordan man laver nogle overordnede skitser og griber det an. Og kigger på sit areal og ser, hvilke muligheder er der. Jeg tror, succesen med det her areal har været, at der har været en tegning, som er blevet godkendt på vores generalforsamling. Det vil sige, at byens borgere og foreningen har stået bag. Og det, at projektet også er opdelt på en måde, så man kan tage det i etapper, er vigtigt for overskuelighedens skyld. Helt overordnet er jeg egentlig overrasket over, hvor nemt og hvor hurtigt der har kunnet skabes noget, som også ser ud af lidt. Også selvom træerne ikke er meter høje, så kan man sagtens se, at noget er på vej. Det synes jeg er meget positivt. Så man kan sagtens hoppe ud i det, også selvom man tænker, at en lille æblelund måske ikke rækker meget. Det kommer man jo til med tiden. Og man skal jo starte et sted,